godt, den ligger ned på bordet. Og kan I se? Kan I se den der? Nej. Ja. Har I den på jeres iPad? Kan alle få øje på den? Ja. Godt. Så kigger I lige herop. Det er altså ret spændende det her. Så trykker I på den. Så trykker I på den der oppe. Det der plus. Ja. På plus deroppe, ja. Så kan I se deroppe på oven. Oppe ved siden af den lille bog. Kan I se det? Ja. Der går I ind og sætter jeres fingre. Og så skal der gerne komme til at, bare lige tryk ned på den, så skal der gerne komme til at stå noget deroppe. Søg eller skriv navn på hvem sted. Kommer du til at stå med? Ja. Godt. Nu skal I se, hvad I skal skrive deroppe. Kan I se, nu står tasterne også klar til at skrive noget, ikke også? Nu starter I med at skrive M-I-T. Ja, mit. Så skriver I. Nej. Så skriver I CFU. CFU. Punktum DK. Punktum. Ja. D. Ja. Hvor er der et punktum hen? Det er der der. Nej, der. Ja. Ned under spørgsmålstegnet er punktum. D. Så siger I, gå. Jeg tror, den blå. Gå. Så skal den her komme. Ja, gå. Den blå, gå. Lige præcis den bog, vi skal have. Så trykker vi på den blå. Hent bogen. Hent bogen.